nummer to. Hvad er historien? Hvordan kom, ja, hvordan fanden kom vi herhen? Fra 4 til 5. Jamen, altså allerførst, så er det jo sådan, specielt med nyheder, med nyhedsjournalistik, at teknologien hjælper os. Og ikke bare hjælper os, men det er, altså journalistikken udvikler sig simpelthen ved hjælp af teknologien. Og det er ikke mine ord, det kunne man godt tro, men det er faktisk Peter Bro fra Syddansk Universitet, der har skrevet en menneskelig kommunikation, og skriver, at journalistikken har udviklet sig gennem teknologien. Det er teknologien og trends, der flytter journalistikken, ikke omvendt. Mm. Og det var jo ikke en journalist, der opfandt trykpressen. Men vi har haft stor glæde af den. Det var heller ikke en journalist, der opfandt telegrafen, men det ændrede måden, vi kunne lave nyhedsformidling på. Og det var heller ikke en journalist, der opfandt radioen, eller tv for den sags skyld. Eller kuglepengene. Eller satellitforbindelserne. Men det har været væsentlige værktøjer at ændre den måde, som vi laver nyhedsformidling på. Ja, kan man sige. Ja, og så sker der jo det her. Hvis vi kigger så tilbage her i 2007, der får vi så den første smartphone. Vi skal lige huske på det tidspunkt, at den ikke engang med mobildata. Der er faktisk kun wifi på, og så er der almindelig telefonkald på den. Det er det, den kan i 2007, da han står på scenen og præsenterer det. Det er først, da vi for alvor får netværkene. Det får vi jo så først, de første testcenter bliver testet i Danmark i 2010, men det er først i 2011, vi får kommercielt net. Og først da får vi jo de her services, altså vi får jo først da Instagram, Snapchat og alle de andre ting. Det er altså ikke længere siden end 2011, at vi for alvor havde det der op at køre. Og det her er jo også sådan nogle ting, som vi i dag leverer nyheder ud på de her planer, og content i det hele taget, underholdning og alt muligt andet. Og man har jo svært ved at forestille sig, at man skal hjem til den stationære PC og snappe med børnene, ikke? Altså, det er jo ikke sådan, det er. Nej, det er det, fordi vi er mobile, fordi vi har et netværk, fordi vi er forbundet på den måde. Og derfor får vi den type service. Og det er det, vi skal huske på, når vi snakker 5G. Så 4G har virkelig været sådan en ting, der har ændret journalistikken. Og hvis vi kigger på, hvad er det så, den reelt har ændret? Jo, allerførst, hvis man kigger på på hvordan vi sender live i dag, så er vi altså mere end 95% af alt det live, som vi sender på TV2 nyheder, det er i dag lavet på mobilnettet, og det er måske endda lidt højere end det, og hvis det var en gang længere frem, så kunne se det vi gør, vi sætter en lille boks bag på kameraet, og den har i det her tilfælde op til 8 LTE modem, og på den måde sender vi live. Så det I ser, når I åbner for 19 nyhederne, for 21.30, for news hen over dagen, jamen det er altså sendt på den måde. Vi har en helt anden mobilitet. Og hvis vi kigger en gang mere, så kan vi se, at sådan et billede som det her, det har vi faktisk kun råd til at lave, fordi vi her bruger 4G-teknologien til det. Så lige meget hvor vi er henne i verden, er vi i dag i stand til at få den type forbindelser, og derfor er vi i stand til at nyhedsdække på en helt ny måde. Ellers ville vi normalt kun have råd til at have én satellitforbindelse, og så ville det altså kun være Ulla Terkelsen, der kom på. Det er præcis. Ligesom i gode gamle dage på East. Det har også givet os nogle helt nye fortællemuligheder. Det er nemlig sådan, at hvis du kigger, at sådan en som, da Brian han skal fortælle om, hvordan vi kører bil, og hvordan hvor dårligt vi i virkeligheden er til det, jamen så hopper han ind til kørelæreren og kører en tur, og fortæller historien undervejs, mens de altså kører. Brian altså dumpede os. Og så er der Mojo, altså mobile journalism, altså hele det begreb og det værktøj, det er for os i dag, at vi kan have korrespondenter, som sender live ved hjælp af deres mobiltelefon og en opkobling på 4G. Her er det Eva fra Rom, og hun klarer sig altså selv. Så meget det, I ser, når I ser Eva optræde på rundt i Italien, jamen det laver hun selv med sin mobiltelefon, og det gør faktisk rigtig mange af vores korrespondenter. Vi gør det også med retsreporter osv. Så det er det nye værktøj, og I kan ikke se forskel. Jeg kan ikke se forskel. Kun på en dårlig dag. På en dårlig dag, ja. men igen, og super simpelt set op. Lille bitte, hvad er det? En lampe? Det er en lille lampe. Og så er det bare en iPhone med et, det er så en, er vi, en er det Live View? Eller? Det er tilfældet en Live View-app. Ja, ja. Og så en god mikrofon, og så kører vi. Ja, lige præcis. Så, og det er jo klart, at det skaber nogle helt fantastiske muligheder. Og det er jo også noget, som er blevet taget godt imod, fordi det er så simpelt at bruge. Ikke? Altså, det er det jo. Altså, det kræver selvfølgelig noget træning for de folk, fordi man er alene, og der sker så nogle andre ting på det der. Og en fotograf kan selvfølgelig give det, er det nogle helt andre ting det er til klart, det. Så videre. Men det er et godt supplement, og det er et godt værktøj at have med.
Og det gør, at vi kan ofte nå at dække flere ting ganske simpelt på den måde. Så vi kan give en bedre nyhedsformidling. Det er bare et spørgsmål om at skifte linjerne hurtigt nok, det, når man er inde i MCR. Ja. Og så er det jo samtidig også blevet, altså det har simpelthen gjort mange ting meget mere demokratisk, at vi har fået den forbindelse. I det her tilfælde, der viser det med Danmarkspanelet, som er et program, vi har kørt, hvor vi altså har fire almindelige danskere med, og som har været med i et timelangt magasinprogram, debatprogram sammen med et par gæster i studiet. Og igen, altså det er smartphonen, der har stået hjemme hos dem og været forbindelsen dertil. Og vi ser det jo også, det er jo sådan, Skype-kaldene er meget ofte også fra en mobiltelefon. Det kan så også være fra en laptop og andet. Men vi har altså en helt anden mulighed for at tage folk med i dag, fordi vi har fået gode mobilnetværk. Og bare for dem, som lige er et dybere interesseret her, det er igen mobiltelefoner med LiveView-appen, der kører i de her ting. Ja, her er det så godt nok Skype-appen. Nå, det er Skype, okay. Og så selvfølgelig er der er blevet også guidet lidt, fordi det er jo noget af det, som man sidder nogle gange derhjemme og tager sig lidt til hovedet, ikke? Altså folk, de har det der kamera der, som man ser mere, luftpanelerne og sådan ting, men de er blevet guidet lidt på vej, kan man sige. Det er det, og der er lige kælet lidt for lyset og lige sat rigtigt. Ja. Altså for mange af de der små kameraer, det vil altså webkamera eller mobiltelefon, så er det lyset er helt afgørende. Og dernæst er mikrofonen selvfølgelig også. Ja. Vi taler til folk.